Hej, jeg hedder Christine Visborg Stenstrøm, og jeg skal være en del af R3 Sportscoachings videoblog. Det skal jeg, fordi jeg skal løbe maraton på Gran Canaria til januar. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er mit første rene maraton. Jeg deltog i Challenge Copenhagen her i sommer, og som en del af det løb jeg jo selvfølgelig et maraton. Jeg havde det lidt efterfølgende, at jeg kunne godt have løbet bedre, så jeg glæder mig rigtig meget til at have fokus på løbet og gøre mit bedste til at kunne løbe maraton. Det er jo lidt forskelligt, hvad vi bliver inspireret af. Noget af det, som inspirerer mig, er i hvert fald ønsker om at blive bedre, blive hurtigere og stærkere. Men det er også at træne sammen med andre, og det sociale aspekt er en stor del for mig. Jeg synes, det er enormt inspirerende at komme afsted og træne og have det sjovt sammen med andre. Hvis jeg bare skulle træne alene, så tror jeg ikke, at jeg ville komme afsted halvt så mange gange. Men jeg læste blandt andet også forleden dag om den første mand over 100 år, som gennemførte en maraton. Det synes jeg er enormt imponerende at være 100 år og så løbe en maraton. Og sådan nogle ting synes jeg også er enormt inspirerende. Så jeg har da også et lille håb om, at jeg kan være med til at inspirere nogen til at komme i gang med at træne lidt. Måske ikke at løbe et helt maraton eller lave en langdistance i triathlon, men hvis jeg kunne få nogen til at komme lidt op af sofaen, så vil jeg da blive rigtig, rigtig glad. Så jeg håber, I vil følge med her på bloggen og høre lidt om, hvad jeg går og laver, og hvad de andre også går og træner hen imod. Så jeg synes i hvert fald, det er et rigtig spændende projekt at være en del af. Så jeg håber, I vil følge med.